gæsterne, at det, når de endelig lykkes, efter at have haft nogle boldtab, men de så endelig lykkes med at spille sig ud af Fortunas pres, så får det ikke gjort med ud af det. Åh, flotte dribling her. Olivia Holt. Endnu en skud finder Olivia Holt med afslutning ud fra. Og det er 1-0 til Fortuna Hjørring. Formidabelt af Olivia Holt. Det har været tæt på flere gange i første halvleg, men her får hun endelig noget for alle de lækre detaljer, hun har lavet. En fremragende afslutning. Og næsten endnu mere fornemt forarbejde af kantspilleren. Fremragende detaljer af Olivia Holt. Og så får Fortuna Hjørring endelig deres mål, som de har haft rigeligt med chancer til at få tidligere i kampen. Det der, det var altså af aller højeste kvalitet fra nummer 13 for Fortuna Hjørring. Nogle rigtig dygtige spillere, jeg har her i Fortuna Hjørring. Bare truppe afsted igen. Den er Olivia Holt, der er gået mere ind centralt og prøver at være mere med i spillet her på den sidste tredjedel, i stedet for at blive bredt. Holder med indlægget. Det bliver aldrig rigtig farligt fra. Men så vinder de den igen her. Fontina Oller ligger på tværs, og Camilla Kure med store chance. Camilla Kure, og så står den 2-0 til Fortuna Hjørring. Køligt angrebsspil her fra Camilla Kure Larsen. Hun lader sig altså ikke stresse på nogen måde, tager en første berøring og venter indtil, at Carly Nielsen ind i målet laver et udfald, og så tipper den altså bare over mod modsat, og så står den 2-0 til Fortuna Hjørring. Og her er det altså FC Nordsjælland-spilleren, der har kaldt til møde foran feltkanten. Og det er Jessica Davis anføreren, der leder snakken derinde og forlanger nok mere af sine medspillere.